Det her, det er Audi R8, og den har jeg lånt i München, fordi jeg er taget til det sydlige Tyskland, hvor jeg er gået på jagt efter Audis oprindelige, sportslige sejre. Der, hvor Audi startede med at være et mærke, man forbandt med motorsport. Og det var ikke i nullerne, hvor Tom Christensen bankede den ene eller mange sejre efter den anden ind på kontoen. Nej, det hele startede i 30'erne. Det var dengang, da Audi hed Autounion og var sådan lidt en forløber for Audi. Og den fremmeligste motorsportsdisciplin var det, man kalder hillclimb. Hillclimb går i al sin enkelhed ud på, at man kører op ad en bakke. Der var ikke så mange racerbaner dengang, og der var noget andet drama af, at du startede i bunden af et bjerg og kørte op på toppen af et bjerg. Jeg har fundet Kesselberg Strasse, som ligger 100 km syd for München. Og her vandt Autounion en af deres aller første sejre i maj 1934. Og det var med en V16 cylinder, centermotoriseret sportsvogn med små 300 hestekræfter. Den vejede 825 kilo, og den nye R8 her, den har over 500 hestekræfter og vejer 1600 kilo, så vægt til kraftforholdet er nærmest det samme som dengang. Men i dag, der regner det, som I nok kan se, og det gør, at jeg skal passe lidt på med den her Audi. Jeg har allerede været ude med numsen et par gange, fordi det er vejen at gå ud. Men jeg har quattro-firehjulstræk, jeg har samtlige moderne systemer til at holde mig på plads. Det havde man altså ikke dengang. Og noget af det, der var farligst, særligt ved den første årgang, det var 34. De startede i 34 med at køre seriøst hillclimb. Og så 35, 36, 37, 38, helt op til 39, hvor 2. verdenskrig satte stopper for den slags eskapader i Tyskland. Men særligt første generation af den der hillclimb bil var fantastisk farligt. Forestil dig, den havde ikke noget downforce overhovedet. Det var først, når man fandt ud af, hvordan det fungerede i 60'erne. Det var den ene ting. Og så hjulene. De var lige store hele vejen rundt, og når jeg siger store, så mener jeg ikke særlig store. De har ikke været bredere end sådan her, hvor den her bagdæk, det er sådan nogle klamamser her. Så risikoen for den smed røven i svingene var mildest talt overhængende. Det har været nogle mandfolk, og når jeg siger mandfolk, så mener jeg faktisk, at Hans Stuck var Audis fabrikskører der i 30'erne. Og det var faktisk ham, der vandt det her løb i maj 34. Og de har simpelthen haft coronas så store, at du ikke fatter det. Det har krævet det vildeste mod at køre bag her. Jeg fandt nogle gamle billeder fra løbet, og der er også et par biler, der er havnet ude i skoven. Men det er simpelthen her, det hele startede i 30'erne. Det var her, Audi begyndte at blive forbundet, eller Autounion, som det hed engang, blev forbundet med motorsport. Og der er noget fantastisk i at tage en helt moderne Audi tilbage til der, hvor det startede. Og det kan altså også godt blive Harry, selvom den er moderne og har alle moderne hjælpemidler. Der er slet ikke nogen tvivl om, at den moderne Audi R8 her, det er en fuldstændig fantastisk bil. Den er sindssygt hurtig. Den har den samme 5,2 liters V10 motor som Lamborghini Huracan. Og den er omdrejningsvillig, og det er lidt en fornøjelse at køre med en bil, som ikke har turbo. Det gør det sgu ekstra intenst, hvis den skal have lidt omdrejninger, men den har stadig masser af bundtræk, fordi det er sådan en stor motor. Det, der virkelig er overraskende, er, hvor det er nærmest dramatisk, så udramatisk den i virkeligheden er. Fordi, ærligt talt, jeg sætter mig ind i den, jeg kører, alt fungerer som i en Audi TT med 180 dieselheste. Der sidder selvfølgelig skiftepaler bag rattet, den er digital display, nogle fede detaljer som en startknap på rattet, og drive select-knappen sidder også på rattet, så man sådan rigtig kan sidde og justere tingene, mens man kører. Så den har masser af sportslige pedigree, og den kører også altså hurtigt, den er stram, den er alle de der ting, men den er også fuldstændig udramatisk. Der er ikke noget, jeg føler mig ikke på noget tidspunkt, jeg kan køre som en selvmordspilot, så skal det nok blive farligt og dramatisk, men hvis man bare kører den stille og roligt, så er den stille og roligt. Jeg kører ned på motorvejen, jeg har kørt igennem små tyske landsbyer, jeg kører på motorvej, små 200 km i timen, hvor der er fri hastighed. Det er bare easy peasy, og det er ret vildt, altså det er simpelthen en superbil, du kan bruge næsten på samme måde som en Golf. Eneste minus er, at der er kun lidt over 100 liter bagageplads, og så er der selvfølgelig kun to pladser, men til daglig, der er den er fabelagtig brugbar, og det er til Audis kredit. Jeg synes, det er sindssygt godt gået, at de har kunne lave en bil, som er så hurtig og så intens, når den skal være hurtig og intens, og som samtidig bare er så forbløffende lige ud af landevejen og køre.
Men det fedeste ved den her tur er, det er lige så meget at få lov til at køre R8, som jeg synes er en ret fabelagtig bil. Men det er det der med at komme ned og prøve at se og køre i de historiske fodspor af de klassiske sølv Auto Union racer fra 30'erne. De var jo sølvfarvede, fordi det var Tysklands racerfarve. Ligesom British Racing Green, Green var britternes, og den blå var franskmændene, og den røde var italienerne. Så var de sølvfarvede, de tyske racerbiler. Den anden er blå, man har lidt sølvfarve på siden. Så på den måde, der kan man sige, at den hylder også dens historiske ophav, som racede her i 30'erne. De her helt klamme strækninger. Og nu er der selvfølgelig kø, der er altid. Der er altid en autocamper. Lige meget hvor fanden der er en fed vej, der er ingen snor sig, så ligger der en autocamper. Det er fint nok. Så nu er vi bare, bilen er udramatisk.